har været super glade for samarbejdet med verdensholdet. Det betyder rigtig meget for os. Ude på ambassaderne arbejder vi meget aktivt med at fortælle historien om Danmark, dansk kultur, dansk værdier. Og derfor så er det jo simpelthen en gave for besøg af verdensholdet, fordi I kommer jo, I fortæller virkelig historien om Danmark på en meget, meget fin måde. Så I er super gode ambassadører for Danmark, når I rejser rundt ude i verden. Jeg hedder Kasper, og jeg er ambassadør her i Indonesien. Tusind tak, fordi I gider at være lidt sammen med os her i løbet af dag. Vi synes, at det, I laver, det er noget, som vi er enormt stolte af. I kommer fra Danmark, I repræsenterer en moderne, sund livsstil. Vi laver jo mange slags diplomati her på ambassaden i Tallinn, og en af de ting, vi også kan gøre, det er at prøve at række ud til civilsamfundet. Og det er I med til at hjælpe os med, fordi når unge kommer og hjælper os med at række ud, få aktiveret nogle af de unge her og børn her i Estland, så når man bare ud med sit budskab om Danmarks værdier på en helt anden måde, end når ambassaden bare selv går ud i jakkesæt osv. Jeg synes, det er dejligt. Jeg bliver sådan helt rørt, når jeg ser alle jeres gymnaster, hvor søde de er ved børnene og hvor gode de er til at få dem i gang.